Muamer Bajanac, er det navn, Hobro-fansene godt kan begynde at huske? Ja, det er i hvert fald det, jeg håber på, at den her den ikke lige kommer igennem med børnene særlig hurtigt. Skor hat-trick i dag. Hvad følelse står du med lige nu? Jamen, den følelse, jeg står med lige nu, det er ikke til at beskrive. Det er en af de bedste dage i mit liv. Jeg var så spændt på at komme i gang, og jeg havde gjort det fint i opstart, men det har ikke været til nogen mål, og så banker jeg træen nu. Det er sindssygt. Hvad tænker du, da den første går i nettet? Jamen, det er egentlig en situation, der egentlig er ufarlig, og de er nede ved deres felt, og så formår jeg en eller anden måde at tage bolden fra deres spiller og klaske ned med venstre, og så står den 1-0. Hvad tænker du, da du scorer til 2-0? Jamen, det er en fantastisk bold fra MP til Håb, og Håb kommer så 1-1 med målmand, og målmand laver en rigtig god redning, men den kommer så ud til fødderne af mig, og så taber jeg den ind med en stor tur. Og da du så får en friløber i overtiden og kan gøre det til 3-0, hvad tænker du så? Jamen, jeg kan jo se, at Vendsyssel-spillerne kommer stormende bag mig, og jeg kan egentlig se også MP, han kommer fra den anden side af. Men da jeg kommer en med målmanden, så svigter Kuhnlæsen ikke, og så sætter jeg den stille og roligt ind. Og hvis du prøver at sætte et par ord på hele indsatsen i dag fra holdets side? Jamen, jeg synes, at vi står utrolig godt sammen som en enhed. Vi starter fra målmanden af, og så op hele vejen gennem forsvar, midtbanen og angriberne. Vi hænger utrolig godt sammen, og Vendsyssel står for det meste og spillet egentlig, og prøver at spille deres spil, men vi bryder dem fuldstændig ned, og de kommer ikke til særlig meget, og det der kommer, det har Adi fuldstændig styr på. Jeg så, at du lusker rundt med bolden efter kampen. Hvad gik det ud for? Jamen, det er mit første senior-hattrick, så bolden den skal jeg have med hjem bag min autograf af alle mine holdkammerater. Sådan. Tak for det, Mo. HIK sponsorer os af Max Outlet. Hos Max Jessens Boligunivers, Ilva og Max Design.